Så er jeg tilbage. Det er Søren. Ja. Hvad er dagens emne i dag? Jamen, det er jo slik, vi har købt med hjem på ferien fra udlandet. Som Vi var på jamen, vi var... ferie. Nej, det kan vi sige. Nej, det er fordi mig, eller Jespersen og min familie, vi har et rigtig sødt forhold, og vi var så afsted på... Inger var med, og Pia. Ja, Inger og Pia, det var... Ja. Min mor, fuck, hun strikker af. Nå, hvorfor? Vi var i Japan, og derfor har vi købt nogle af de her. Hvordan de laver det, der med dem, og de smager sådan rimelig godt. Ja, det skal vi så teste jo. Jeg har allerede gået lidt i gang. Ja. Så vi nok kan se. Og for at lave dem her, der har vi altså hørt, at de skyder pandaen. Og så... Jamen så bruger de deres hovedaftryk ned i sådan en maskine. Og så laver de så slikken ud af deres knogler bagefter. Ja. Skal vi smage? Skål. Nej, jeg har kun dyrt tilbage. Ja, det er holdt. Den smager sgu da meget godt. Ja, nå, okay. Jo, lidt baggrundsmusik er vel. Jeg har sat den over i videoen. Den kører bare lidt imens. Ja. Vi har også et andet emne, du gerne vil fortælle om. Da vi fløj fra Japan, så fløj vi direkte til Hamburg Lufthavn i Tyskland. Og som mange langt ud, det er at Haribo er Tyskland. Så det har vi købt lidt med hjem af. Og det her, det er en sådan klassiker. En faktisk min yndlings. En klikmix. Og klik, det betyder jo... Jamen det betyder... Klip mig over. Ja. Og det gode ved den her lille frækfag der, jeg kan lige se, jeg åbner den nu. Det er, at der er mange små stykker i. Der er for eksempel sådan en her lille... jeg ved ikke, hvad man kalder det. Spejlæg. Spejlæg. Okay. Jeg synes, at det er spalkenæg. Ja. En frø. På tysk er den jo en frø. Jeg synes det også. Og så er der sådan en... det ligner en nøgle her. Og et stykke vingummi. Det er suttis. Og en sut. Den kan man sutte på, hvis man har lyst. Tyk lidt over den. Den er sut lidt på den. Vi har fået et seertid. Ja. Det er fra Fræk Mis 1, 2, 3. Hun spørger, om vi er racister. Jamen, ja. Og dertil vil jeg svare. I en vis grad, ja. Ja. Altså, det kommer an på, hvem det er overfor. Altså, nu ved jeg ikke, nu er vi er jo danskere, men jeg kan stadig godt finde på at spise nogle kartofler indimellem. Så jo, det vil jeg sige, det er vi nok. Det er vi nok, ja. Det går nok. Det er alle vel. Vi kan godt lide. Ja, nogle gange. Skal aldrig være med at gøre noget dumt. Ja. Så skal vi lige huske på, at vi har lidt her også. Er det sponsor? Er det sponsor det? Ja, det er sponsor. Som I kan se, så får vi lige hældt lidt russisk vodka med bobler i op her. Det kan I lige se. Det kommer lige til at glistre lidt her. Ja. I Rusland kalder de det Faxe Kondi. Men så det er jo bare... I kan se. Vi er også en lille del af Tipsy Bartender her på YouTube. Og vi er faktisk det hele. Ja, vi er lidt af det hele. Så nu kan I se, at jeg prøver et lille stykke af mit slik. Og det er jo sådan et ritual. Ja, det er noget, vi gør her i Rusland med boblerne. Og så drikker vi egentlig bare lidt. Men nipser lige lidt til det, fordi matcha med en Rusland behøver ikke vise, hvor matcha du er på baren. Det er mere ringen, man gør det. Der er altså også nærpande der. Ja, nærpande, ja. Ja, de har lidt med hele. Ja. Nå, men hvis I vil vide, hvad den baggrundsmusik den hedder, så er det 2 timers sexmusik for intens erotik, erotiske momenter, orgasme, sex og pornmusik. Det skal I bare søge på, så kommer den frem. Men det er sådan lidt af det, og vi har også en giveaway nu.
Ja, en giveaway. Det siger sponsorerne. Mm. Vi uddeler hele 2 millioner. Jeg ved ikke. Jeg tror det er 2 millioner. Faxe Kondier. Eller russisk slavebot Ja. med boblag. Kan jeg da det også. Ja. Så Jamen, ja. Og den kan I vinde. I skal bare skrive i kommentaren, hvor gamle I er. Det er egentlig lidt ligegyldigt. I må bare helst være under 69. Så går det. Okay? Det var alt, hvad vi havde for i dag. Nej, det var det faktisk ikke. Vi har en gemmer. Vi har lige en lille gemmer her, som vi kan med hjem. Så I skal ikke trykke ind på os. En nyhed fra Haribo. Det er sådan Og det nogle er her. fra Afrika, den der. Det går de jo Mao mix her. Og den åbner man simpelthen ved at tage fat i hjørnet. Og hive. Eller hvad? Nej, jo. Det kan I jo se. Og så tager du fingeren ind i hullet. Som man ser. Og så åbner du bare. Men Espersen, så ved jeg selvfølgelig ikke lige, hvilken en du helst vil have. Jeg vil have de små nærkugler. Vil du okay. Det siger man, ja. Ja, der er one niggerball i den her. Den er sort. Der er sådan en lille niggerball. Det foretrækker jeg, men ja. Og så er der også sådan en asiatisk i her lidt. Ja. Foretræk. Og så er det bare at skyde. Jo. Der er jo mere til de her stripes, som man kan se her. Og det smager godt. De smager bare godt. Det er jo meget varme, Ja. jeg kalder dem. Og jeg åbner den, som I kan se. Klassisk åbning. Har en hud. Smager helvedes. Den er okay. Synes jeg ikke taget nogen bid nu. Det kan anbefales. Det er en lang tur. Ja, det er en lille lang tur, men hvad gør man ikke for at blive ligesom ryger Jens Dahlgaard? Ryger faktisk, jeg kan de område. Ja. Det var alt for i dag. For Søren og Espersen. Peace out. Pussy for pussy.